Penge, goddag YouTube. Velkommen til Brians kanal, The Danish Brumbass, eller også Den Danske Brumbasse. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at reklamere for den ene, når det egentlig er den anden, jeg befinder mig på lige pt. Jeg tror, det er en fejl i min opdragelse. Jeg beklager mange gange. Yep. Vi har fredag. Jeg har været på arbejde. Jeg står lige og kigger her, fordi jeg vil lave det der. Det er fredag. Jeg er på vej ud af døren. Skal til Sjælland i dag. Vi er klar til at smutte. Kom, glad med mig. Så går vi den her vej. Så lige husk at slukke lyset her. Og vi skal huske at folde forhænget. Ui, fordi vi lige været i bag. Det var dejligt. Det var godt med et bag. Bag, det kan altid bruges. Vi sidder i bilen. Jeg tænker, I har set mig hoppe ind i det her køretøj så mange gange, så det er en grund til at vise jer igen. Så vi letter anker og kører mod Aarhus. For vi skal ned og fange båd. Og inden vi fanger den båd, skal vi lige forbi formanden for Galaxy. Så håber jeg, der er brændstof nok til, at jeg kan komme frem og tilbage. For jeg har ikke lige husket at tage penge frem til det. Og jeg har heller ikke husket at tjekke postkassen. Dammit. Det er ikke sådan en super god start, det her. Jeg har glemt nogle ting, som jeg ikke skulle have glemt. Det må jeg glemme alligevel. Cheers, Brian. Jeg må bare prøve at se, om vi kan køre økonomisk dernede herovre. Jeg skal med mig lige lov for, at jeg bliver stresset. Er du åndssvagt? 7 minutter til at køre. 9 minutter til at køre. Sejler. Både sejler. Jeg fik ikke afleveret det til Svante, som jeg skulle have gjort. Ja. Det er ikke noget med. Sådan det. Jeg sad ombord på båden, og det hele over i Aarhus, det gik faktisk bare fuldstændig skævt. Det er helt åndssvagt. Og så bandt jeg en hel masse, dengang det landede i havn. Men generelt så har det bare været noget G-værk. Jeg skulle have haft et SD-kort med ned til Svante. Det lykkedes mig ikke at klare den opgave. Fordi jeg flyttede rundt på det så mange gange, at jeg faktisk endte med at forlægge det et sted, hvor jeg sådan set ikke rigtig og det kan ikke rigtig bruges til noget. At jeg føler personligt, at jeg fejlede på den konto. Og det gjorde jeg jo tydeligvis også. Det er skidt. Tidsmæssigt er jeg ved at være bagefter. Det var også noget jøl og pang. Det var jeg heller ikke særlig begejstret for. Jeg har ikke fået noget at spise. Jeg vil gerne have haft noget at spise. Jeg vil gerne have tid til at lave nogle små individuelle clips om at fortælle, hvorfor tingene går, som de går. Og hvor jeg er på vej hen. Og hvorfor jeg er på vej, hvor jeg er på vej hen. Det er sådan ligesom om, hele det bare går i fisk. Blop, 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 blop. Og jøl og pang. Brian over and out. For nu. Stak af. Han stak simpelthen af. Han vil ikke have. Han vil ikke have. Det vil han. Så vil han. Nå, nu er det sådan, at en vært inden skal have en værtgave. Sådan er det. Så vi jagter ham sgu lige. Hvor vil han af? Jeg tror, han er herude. Han løber til grillen. Der. Hallo YouTuber. Velkommen til et grønt lille plet i Danmark. Vi er helt nede i bunden af Sjælland. De har en tendens til at hænge sammen, de her to. Så det er Lolland og det er Falster. Og hvor er vi henne? Jeg er herude for lige at se, om jeg kan få lov til at snakke lidt med jer inden tingene går helt af gevind. Når jeg siger det, så er det fordi, vi har faktisk haft en mærkelig intro på det her. Jeg startede over i Aarhus, og der gik det jo galt over. Og det er jo lidt ked af et eller andet sted, for det var ikke meningen, at det skulle gå galt. Jeg havde haft planer om, at det her det skulle bare have spillet hele vejen igennem, og det fik det ikke lov til. Og når jeg så siger det, så er det fordi, at jeg personligt havde en idé om at en fed intro til det her. Fordi det her, det er lidt ud over det sædvanlige. Det er en masse YouTubere, der samles for at være sammen. For at spendere tid sammen, for at prøve at se, hvordan tingene er, når man er uden for kameraet. Jeg har så valgt at tage mit kamera med alligevel, og det er der også andre, der har. Så det er ikke fordi, jeg skiller mig helt ud på den måde. Det, jeg gerne vil sige til jer, jeg har familie på Sjælland. Det er ikke lige dem, vi er kommet for at se i dag. Nej. Jeg har fået en invitation. Den kunne du eventuelt poppe ind her. Og den invitation her, den er til en grillfest i den her have. I den her del af Danmark. Jeg synes, vi skal tage os og kigge os lidt omkring. Lad os gøre det. Yep. Vi har en have. Den er fin. En flot have. Herovre der har vi mere have. Vi har mere have. Og så kan vi så blive ved. Vi kan gå hele vejen rundt. Har vi et lille hus her. Ja, to hus. Der er i baggrunden her. Huse. Have. Mere have. Han har en fin... Hvad er det? Det er vand. Giv lige, man har fisk i. Ja, nu skal I ikke komme for tæt på. Kunne jeg gå hen og gå galt. Og så siger blop. Og så har vi lagt 13.000. Rigtig mange penge. Så det duer ikke. Og prøv at se her. Heroppe, der griller vi. Her har vi grill, og vi har røg, og vi har grill, og vi har røg. Det er faktisk lidt vildt. Vi tager lige nogle videoerne med her. Er det med på det? Ja, det er fint. Så står det rigtigt. Det ligner en, der har lavet mad. Det står... Ja, det er. Sweet. Vi skal lige have en show, eller det hedder ikke en showroom. Det hedder en showroom. Det er et sted, hvor du har en masse ting, hvor du kan vise en masse ting. Det er det her, ikke? Det her er en... Der var en... Room tour. House tour. En seng. En PC. Det her lokal her, det er faktisk meget røget. Nu skal jeg sige, at det bedste af det hele, ikke også? Er der nogen, der kan genkende det her? Det her opsæt her. Det er der en mand, der bruger. Han er ret god. Han er en gamer. Hold op, man. Er der røg i køkken? Så har vi en gang hernede. Flot gang. Der er køkken. Herinde har vi så det, han kalder gæsteværelse. Så her er mange mennesker velkommen til at stakke. Der var ingen køjseng, så det bliver ikke nemt. Vi har lige en
entré her med noget tøj og noget. Og så var det vist nok herinde, jeg kunne bevæge mig ind. Yes, så det lader vi lige være med. Så slår vi lige. Har vi et WC herude? Prøv lige at tjekke det her. Prøv lige at tjekke det. Hvad er det der? Der kan man godt fordrive en del timer og en del vand. Så her, derhen skal vi nok heller igen. Velbekomme alle sammen! Og det er folket. Og så har vi set jer spise, og så lader vi lige være med at forstyrre jer længere. Forresten, der er musik og drikkevarer herovre. Hey. Så jeg synes faktisk, næste gang du får en invitation, så skal du nok lige tage og tænke en ekstra gang over, at det er lidt fjollet at blive væk fra en fastidietas. Og skal vi have et hurtigt klip med verden, så er det herren, der står lige herovre. Hej, hvad så? Oh, hvem er det? Hvem er det? Hej. Hvem fanden er det? Hold lige med. Lige præcis! I hans eget hus. Hey. Sidste gang jeg så ham, der var det super. Nova! Og der var han til... Ja, pant. Åh, lad nu være med at smide dåsen. Det kommer til at skade dyrene, ikke også? Tag dem med hjem i stedet for, du har masser af plads i bilen, og du har også en skraldespand til at aflevere den derhjemme. Vi er hos Holst, og næste gang du får en invitation, i stedet for at ignorere den, så smid svar. Så ved han, om du kommer eller ej. Og helt seriøst, få opdateret jeres mails. Få tjekket op på, om de kontaktoplysninger, jeg har på de sociale medier, de også virker. Fordi jeg kontakter jer alle steder, når jeg er YouTuber. Så yes. What? Say what? Han har gjort noget for at få det her op at stå. Det vil jeg nok lige have lov at sige, når han har gjort det der. 200 mange mennesker, mand. 200 det, mange mennesker, ja. Det er helt åndssvagt. Og der kommer 30. Det er flere. Det er en fordobling af sidste år. Hvilket faktisk er lidt sjovt, for det er også en fordobling af, hvad der skete til Supernova. Det er faktisk ikke online. Men det her, det var showroom, room show. Det var en house tour. Det var det, den hed. Jeg giver nu denne gave okay. Til verden. Oh, hey, vært. Og den her, det er fra os, og vi er glade for, at vi måtte komme. Vi er mega begejstrede for, at vi må have lov at være her. Og fordi at vi er blevet inviteret blandt... Hvor mange var det? Var du inviteret? 245. Det er edderhug med mange. Men dem, der virkelig er, det er dem, der er interesseret i det her. At være YouTuber. Han kan bare godt lide penge. Okay, fair nok. Hvad med jer andre? Har I noget at tilføje? Penge goddag alle sammen. Sådan der. Uæh! Stemning! Hey, vi er færdig med at spise. Yeah. Som I nok kan se lige om lidt. Der. Bordet er tomt. Eller en henover der. Så det jeg egentlig bare vil sige, det er, vi er færdig med at spise. Det er tosje rar, og det er tosje godt. Og det er altid godt at få noget at spise, inden man skal gå i gang med at være fuldstændig åndssvær fuld. Det jeg så vil sige, det er bare sådan kort, bare hey, og vi er færdig med at spise. Og så tror jeg nok, vi begynder, hvilket vi allerede er i gang med, at drikke. Og dette er ikke en reklame. Ikke en reklame. Skål, og tak fordi I gik at kigge ind og være med her på turen ned til Holst, som bare gik i det. Men det skal vi ikke køre i, det gør vi bare. Så. Skål. Det gik ikke særlig godt. Ja, det er Holst kontor. Det er her, han streamer fra. Så heldig er jeg der. Lige kan komme ind og sige hej dog. Det er noget at sætte op, han har gang i. Det må man sige. Jeg synes, det er lidt fedt. Lad os bare lige sådan en hurtig tænke kigge omkring. Det kan der vel ikke ske noget ved. Det kan der vel ikke. Der kommer han selv. Himself, jeg er en høj person. Og sådan ser det så ud. Og jeg synes faktisk, det er lidt fascinerende, fordi det er nemlig noget af udstyr, han er kørende på sig her. Vi er her 30 mennesker efterhånden. Der er to, der er gået, men 30 er vi er i alt eller sådan et eller andet. Jeg kan kun sige, at jeg er glad for, at jeg er kommet herned, fordi det har fået et indblik på andre folk, andre YouTubere. Jeg synes, det er fedt. Og så må vi se, om der kommer mere hen over aftenen eller ej. Det kan være, der kommer en lille timelapse, hvis vi er heldige. Men jeg vil bare sige, hold kontor. This is where the magic happens. Okay. Ja, vi skal jo lige se, hvad Holsten har udstyr, og det skal vi lukke for. Det er sådan, når man bliver spurgt om, man vil lave musikvideo, så må man jo stille op. Der kommer lidt før lusingen. Ja. Er der lusing til Brian? Lusing til mig. For at lave ballade. Altid ballade. Ballade. Er du egentlig en lama? Er lama? Ballade-lama. Ballade-lama. Det kender vi ikke noget til. Vi laver det bare, uden at spørge. Ja. Jo. Lille
Det er mit, det er der, hvor jeg laver lokal TV fra. Nå, de er sponsoreret. Så det der med, at man lige skal hantere og balancere det rigtige sted. Ved man bare, det er der. Det er meget bedre, så der er meget bag. Så rykker vi en video. Hvad så, Miki? Skal bare over i pro, så kan du liste. Hvad siger du, Thomas? Hvad siger du? Jeg siger bare, du skal ind i pro, så kan du fucking liste. Hvordan du hele skal være. Hvad for det, jeg? Subscribe og like. Find et punkt på min hånd herover og stiger på det punkt. Som jeg stiger på det punkt, så kan jeg også gøre klar til at følge det hele vejen ned. Når hånden lukker. Dejligt. Og det vil selvfølgelig blive stående på benene, som I står her. Tænke på en substans, der måske ikke er lovlig, men som I godt kunne tænke at indtage lige nu, som ville føles rigtig sjovt. Og den følelse, som den substans ville give, kan I selvfølgelig mærke helt spredt ud igennem kroppen. Hele vejen ned i fødderne, hele vejen ned i tæerne. Og det hjernen mig ind i dybest underkrog af hjernebarken, hvor det føles dobbelt så vildt som den her substans. Og følelse fra en ud igennem kroppen, føles dobbelt så fantastisk, dobbelt så vildt. Og helt roligt. Du kan da med den her fornemmelse synke hele vejen. Der følge ned mod gulvet. Mærk, hvordan den tynde kraft tager dig helt ned og sætter dig roligt. Rigtig godt. Integrer, så begynder at føles dobbelt så godt. Fylde dobbelt så meget. Hele vejen i en tanke med der, hvor det føles allermest. Som det forstærker sig, så fordobler det sig. Som det fordobler sig, føles dobbelt så godt. Når det føles dobbelt så godt, så forstærker det sig ud gennem kroppen hele vejen op i tanken. Det føles dobbelt så fantastisk. Så kan I endda også beholde den her fornemmelse, når I åbner øjnene på 3. Og det vil endda fordoble hele den her følelse ud gennem kroppen. Hvilket vil gøre, at I føles den her fornemmelse 200 gange stærkere. Så vi åbner øjnene på 1, 2, 3. Så vi åbner øjnene endda og kigger på mig, så kan I også mærke, hvordan det forstærker sig, fordobler sig, udvikler sig. Du kan endda mærke det hele vejen ud gennem fødderne, ned gennem benene, hele vejen gennem kroppen. Så det føles lidt fjollet. Så kan I også høre, at hvis I hører nogle andre grine, smile, og på nogen måde have det sjovt, så vil det føles 200 gange sjovere. Men der føles sådan... Det er overhovedet ikke sjovt mere på en, så dejligt, roligt. Så vi åbner øjnene. Kom tilbage. Det er rigtig godt. Rigtig godt. Det er en typisk sjællænder, der snakker sådan. Det kan jeg kun sige. Fokuser på jeres fødder lige nu. Som I fokuserer på jeres fødder, så kan I også mærke den her energi, som om en normalitet forstærkes op gennem kroppen. Tag jer tilbage til den fantastiske følelse, I havde allerede inden I tog det her stof. Som det kommer tilbage hele vejen op. Og hele vejen op i hatten. Hele vejen op i rygbryden. Så kan I komme tilbage helt til jer. Det er rigtig godt. Rigtig godt, venner. Det er jo pissegodt. Venner, jeg siger bare, at det er for fedt, det her, mand. Hvad vil du have? Nej, hvad du end ikke forstår, så på lige ved stølet, og så vi andre lykke prøver at forstå det. Ja, pas på dig, dør, mand. Mærk til, hvordan mobilerne begynder at trække sig sammen eller udvide sig. Hvordan øjenlåget blinker, så bliver anderledes. Møgne lukker i. Så forestil dig, at der hænger et tungt vægtløjet kæne, trækker hovedet forover. Den er kort. Men du sidder her, så du også får dobbelt hele den her afslappning. Men du gør det så godt. Hvor det integrerer sig som en udfordring. Du kan endda tage dig selv hele vejen ind, hvor du kan skabe nogle forandringer, du har brug for at løse til det. Ikke fordi jeg siger det, men fordi du allerede har taget det slut. Helt præcis. Men forsøg på at holde imod, hvilket bare gør for dig. Hvor hænderne bliver fedt op i sig. Det er godt. Som armene endda, det tror jeg, det er helt godt. Ikke fordi jeg siger det, men fordi du bare løser det til. Fordi det er din lyst til ændringerne, og du dobbler sig. Man græder lidt. Det gode er, selv hvis man græder, så kan du tage en hånd her. Og så ikke været dybt nødvendig. Hele den her følelse, som vi nu fik lukket op, kan du endda tage her, ikke bare lukke i, men ikke slippe. Det er sådan ligesom, når man slipper en helium ballon, og ser den forsvinde ud gennem himlen. Så den forsvinder endnu længere væk, er det også fordi, at når man hele det her tryk på skulderen, hele presset, begynder lidt. Hele den velbehag, og den der giver dig dobbelt så stor en glæde. Dobbelt så meget kærlighed til kæresten, som man da kan vises. Så du da mærker dobbelt så meget kærlighed fra kæresten. Derfor også forstærker hele jeres forhold indenfra. Ikke fordi jeg siger det, men fordi I har lyst til. Forstærker alle de positive forandringer, som du foretager. En glæde. En glæde, der forstærker energi. En energi, der forstærker glæde. Nu er jeg nok i toppen af hovedet. Når du åbner øjnene, man føler sig mest rundt. Hvor alle tårer er forsvundet. Hvor den vidunderlige følelse kunne sidde tilbage indenfra. Det sjove vil da være, at du kunne super fremkalde det her problem, den her følelse. Vi har forsøgt at prøve en hel. Når du forsvinder endnu længere væk, ud igennem horisonten, vil jeg forsøge at prøve at hænge det til, at det frine og fryse. Nu er det hele, at det er skabt. Tag dig alt.
Af helvede til! Jeg er stresset! Jeg føler mig mega stresset med! Hvordan har du det, Nii? Jeg ved ikke, om jeg føler noget, eller om jeg jeg kender det godt, jeg sidder også og græder tit. Nej, det er kun på grund af det der. Det er næsten som om, at jeg bliver ramt af det samme. Er det rigtigt? Det er filter. Ja. Prøv lige. Det er langt hår. Det er den, der hedder Fisa. Jeg har aldrig prøvet den. Seriøst, bro, hvor langt hår? Godnat, Sørdike! Så rocken ned med mig gået i sengen, dog. Hvad er det, du har til køjs? Special edition køj. I princippet, ikke også? Så kan vi bruge det op til rock, Bjørn. Kan ikke stikke af. Rocky, hvad siger du til en lille slavn skive? Ja, det er godt. Respekt for folk, der sover i det fri. Så har han en lille bål herovre ved siden af, hvor han kan få lidt varme. Og en helvedes masse røg, og han er totalt fresh dog med sine tomme fingre. Og så sover han ellers bare i den her fantastiske hængkøj. Og det er faktisk en hængkøj, det er helt fantastisk. Så godnat til Rocken. Han har lagt sig, han har simpelthen valgt at lægge sig i putkassen. Det er, når du kælder dem, så de ikke fedtet, så kan man ikke vaske hænder efter, man vasker. Prøv at se, nu er det dig, der han skal på. Gud fucking mærke det. Få en hel... Prøv at se, mærke, hvor han skal. Det kunne vores kort. Det var kortet! Åh, se det, jeg er der syv, det er fordi, jeg havde det så meget. Hey, goddag. Eller rettet sagt, god aften, god nat. Klokken er 2:02. Vi sidder her, fire personer tilbage. Og Holst, han er herude et eller andet sted, ude i Perforien. Og han forsøger at holde kontakten åben, og vi andre forsøger at holde natten ung. For vi er fresh, young and beautiful. Yeah. Der er en masse mennesker, der er gået i seng. Jeg ved faktisk ikke, hvor vi har tilbage ud af hele gruppen. Men vi har faktisk haft en rigtig underholdende aften. Vi har haft en rigtig underholdende oplevelse hernede. Jeg synes, det har været totalt fedt. Man kan ikke slå på dem eller ikke blive sur på dem. Nej, det er perfekt. Det kan vi lige. Det liker vi lige ind på facen. Vi liker noget ind på facen, ikke også? Så skal du være stille. Telefantastic. Det kan heller ikke være mig. Jeg er mega ondskabsfuld og modbydelig. Men jeg er sgu da ikke på nu, jeg var ondskabsfuld. Ja? Nej. Hvad var du? Kan du beslutte med dig selv? Han kan ikke beslutte sig. Det er et problem. Der er et problem, kan vi sådan højt løg. Min navn er Esten Michael. Very good, very good, Danielsson. Aber most people call me Mart. Mart? Yeah. Not so colorish, but more Mart. Yeah. Okay, great. Crazy people in the house. Sådan YouTube. Jeg har haft en hyggelig aften sammen med en masse andre tuber. Og deriblandt var Holst, hvilket var verden i aften. Fantastisk oplevelse. Rart at være sammen med andre. Fedt at være sammen med folk, der har den samme passion som en selv. Rart at have nogle dele tingene med, som går ind på det samme som en selv. Jeg har hygget mig. Jeg har haft det fedt. Jeg har fået nogle gode snakke med en masse mennesker. Fået noget fedt. Konstruktiv. Ikke kritik på min egen kanal, men vi har fået snakket godt sammen. Og der blandt har været nogle mennesker, som man har tænkt, okay, det var måske ikke så positivt, det du har haft at sige i forhold til andre ting og sager. Og man har vendt og tøftet det, og vi kom godt ind omkring det. I bund og grund har det været en meget, meget positiv aften. Der har løftet en masse ting og sager, og fået andre folk til at åbne øjnene over for noget, som de egentlig ikke var klar over. Og det samme gælder for mig selv. Jeg har fået øjnene åbne over for noget, som jeg ikke var klar over. Der er altid to sider i en medalje, og på den her side, der var man ikke klar over, at folk gjorde, hvad de gjorde, fordi de gjorde, som de gjorde. Og derudover, så har der været en masse af fede sammenhold, og hygge, grin, latter, lidt af det hele. Det har faktisk været rigtig fedt at være med. Og til jer, der ikke har været med, I skal eddermame dukke op næste år. Det er ren rå hygge. Det er fedt. Det er rigtig fedt. Jeg vil slutte dagen for i dag, nu her. Og så har jeg stadigvæk min hjemtur, som er i morgen. Eller rettere sagt i dag. Sent i aften. Fordi jeg vil gerne lige have været sikker på, at alkoholen er ude af blodet, før jeg begynder at føre et køretøj. For det er det rigtige at gøre. Vi skal med båden sent i aften, og så må vi se. Hvad det har at byde på. Nok ikke noget spændende. Tur frem og tilbage og hjem. Og så skal jeg højst sandsynligt tidligt i putkassen, fordi jeg er kvæstet fra i dag. Jeg vil have lov at sige tak for nu. Så ses vi, når vi skal hjem. Kan I hygge jer? Velkommen til min forældres sommerhus. Og jeg vil gerne lige have lov at give jer en tur rundt, så I rigtig kan få lov at se, hvad det er, vi har at byde på herinde. Yeah! Vi er nu i min forældres sommerhus, hvor vi lige får lov til at overnatte natten over. Og vi har så haft planer om at skulle besøge en herre.
Og det er meget praktisk, at mine forældre har et sommerhus her. Det gør det jo lidt nemmere for mig at komme rundt og besøge andre folk, som også er YouTubere. De har gået hjemme også i køkken. Det var det, vi startede med at se. Jeg vil simpelthen lige slutte the room tour af her, vil jeg så sige. Tak for nu, og tak for loven, forældre, af sommerhus. Det var da fantastisk godt. Dejligt, at I havde sådan et, og jeg kunne benytte mig af det. Og så havde jeg det, og havde det super sjovt sammen med andre YouTubere. Det er bare lækker. Nu fik vi tjekket alt på nær lige det der med el-tavlen, som den gamle han var inde på. Så den skal ned, og den skal ned. Så husk, det skal være nedad, hvis det skal også lukkes. Men det var faktisk kun noget vand, han snakkede om. Måske skulle vi lade radiatoren køre. Måske skulle vi lade radiatoren køre. På grund af det fugt og det kulde. Ja, det gør vi lige. Vi lader radiatoren køre. Den gamle han har haft nogle fugtproblemer hernede. Så. Og det var så mit forældres sommerhus. Så har I ligesom også prøvet at være med der og se, hvad det var for noget. Og nu har jeg været her, og hvorfor har jeg det? Det er på grund af en, der hedder Holst. Han er en fantastisk fyr. Og nu er jeg sikkert helt vildt outblown. Vi lukker lige lågen. Outblown lågen. Fang lige den. Jeg fangede mig først. Lige har lukket hegnen her også. Og så vil jeg så hermed få lov at sige farvel til Lolland Falster. Hvis jeg kan, det kunne jeg. Sejt. Jeg skal bare lige have den her til at følge med. Det vil den også gerne. Sejt. Og så vil jeg have lov at køre ud og køre hjem, for jeg har en lang tur foran mig. Så kan I holde jer mund der. Så ses vi senere, fordi jeg skal op og fange en båd. Lige så vel som jeg kom herover, så skal jeg også hjem igen. Så det var det for nu. Jeg er den der smutte. Hygge indtil videre. Jeg skal helt op og lægge. Sådan. Yes, morgen. Kan mit kamera ligge her et eller andet sted? Nej. Kan mit kamera ligge her et eller andet sted? Nej. Hvor kan jeg have mit kamera hen? Ingen steder bag. Der var lige sådan en lille pige herinde bagved, kunne jeg næsten gætte mig til. Hold da, der var lige en lille pige her. Vi har en lille pige her. Det er simpelthen lige det, vi er i gang i nu. Og så skal vi lige have lavet noget intro, og det kommer her. Altså ikke som en intro-video, du har tænkt dig at lave med musik og bogstaver, der vælter og falder. Det skal du stadigvæk have lavet. Så det har du ikke lavet nu. Men det vi så gør nu, det er, vi tager lige og filmer lidt. Det er, jeg mangler en intro på det her, og det er jeg ked af. Jeg vil gerne have poppet op og så sagt, altså sådan ligesom taget den sekvensmæssigt, og så sige... Holst. Holst, han har mad på grillen. Og hvorfor er det det? Hvorfor er det det? Det er fordi, vi er ved Holst. Da jeg var oppe for at aflevere mit SD-kort, allerede der gik det galt. Jeg var for meget bagefter i tid, dengang jeg tog hjemmefra, og dengang jeg kommer ned til Svante, så finder jeg ud af, at jeg har mere bagefter i tid, fordi jeg lige pludselig ikke har det kort med, som jeg faktisk skulle have haft med. Jeg kører, for jeg kan ikke blive ved med at jagte det der kort der. Jeg ved ikke, hvor det er, og jeg har stadigvæk heller ikke spottet det. Så jeg antager stadigvæk, fordi jeg flyttede det så mange gange, at det ligger derhjemme på mit køkkenbord. Fordi der var jeg pivstresset, presset, og kommer ombord på båden, sidder og kigger på min kamera og tænker, at det kunne være fedt. Næh, det gik heller ikke så godt. Kommer op, begynder at sidde og redigere lidt og lægger mærke til, hvor meget folk egentlig sidder og kigger på en. Og man sidder og laver, hvad man laver. Og så er både turen slut, en hvor jeg sover i nat, fra i dag til nu. Og det næste, det sker så, at jeg står op, og så er vi her. Det er en mega mærkelig start og slutning. Så jeg tænker lidt, om man kan lave en, hvor man siger, hej folkens, i dag er vi på. Kan man det? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Vil det være forkert? Jeg ved heller ikke. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal starte det her. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal slutte det her. Har I set den, så må I gerne lige skrive, yes, vi har set den. Og ja, vi skal på oppe i dag. Ja, det skal vi nu. Jeg skal lige slå os på den her lille Danish Bromase. Nej, det er desværre ikke mere. Jeg lige snakker om dit navn, så det kan du godt regne med, at der er nogen, der ved, hvem du er nu. Men lyden nok gør med en over, men du sender det bare til mig, så skal jeg da kigge på det. Så ja, nu, hvad står der her?